Jamen, Søren Frandsen, jeg har fået sat dig lidt stævne heroppe på Gilleleje Museum, hvor vi er ude i en af de, kan vi godt sætte os at sige, koldere haller lige nu. Men det er jo fordi, vi befinder os jo i oktober måned, og det er 2023. Det vil sige, det er lige nøjagtigt 80 år siden, at den store flugt til Sverige, den gik i gang. Og der er jo tonsvis af myter og historier, som jeg håber, vi måske her i løbet af det interview kan få bragt lidt på plads. Men kan du sådan, for dem, der ikke rigtig ved det og ikke forstår det, kan du fortælle, hvad var det egentlig, der skete i oktober 1943? Ja, så det var jo de danske jøder, som var nødsaget til at flygte til Sverige. Og det var det jo, fordi det var efterhånden under krigen, selvom vi havde en såkaldt fredsbesættelse i Danmark, hvor tyskerne tog lettere på os end andre europæiske befolkninger på grund af aftaler om, blandt andet af, at vi skulle levere fødevarer til det hungrende tyske folk. Men der skete jo det den 29. august 1943. Der gjorde befolkningerne i de store danske byer opstand. Man ville ikke være med længere omkring det med en fredsbesættelse. Så det irriterede Hitler nede i Berlin, at nu var det lille danske folk også dem, der gjorde oprør, eller hvad vi skal kalde det, øget modstand mod hans tropper. Så han besluttede, at også de danske jøder skulle arresteres og deporteres til koncentrationslejre. Det var en situation, som var meget speget, kan man sige, fordi i virkeligheden var besættelsesmagten herhjemme, og i virkeligheden også langt ind i Gestapos ledelse, de var ikke særlig begejstrede for den besked, de havde fået. For det ville ødelægge det samarbejde, som man jo altså indtil da havde haft. Men man fik alligevel dulmet lidt på tingene, og det der blandt andet skete, det var jo, at en Georg Duckwitz, en marineattaché i København, forsøgte at forhindre deportationen. Han rejste til Berlin og forsøgte at få Hitler og naziapparatet i tale, men det lykkedes ikke rigtigt. Og derfor gik der så efterfølgende fra hans side en besked til de to socialdemokratiske ministre eller folk, H.C. Hansen og Hans Hedtoft, hvor de fik besked på, at natten mellem 1. og 2. oktober ville der ske en arrestationsbølge i Danmark, hvor man vil arrestere de danske jøder. Men du tænker mig så lige at spørge egentlig, fordi at vi er jo helt fremme her i oktober 43, og krigen var jo kun der til en gang i maj 45, i hvert fald for Danmarks vedkommende. Ikke? Men så hvordan havde danskerne været indtil da, altså indtil her i midten af 43? Havde vi sådan ligget lidt på ryggen og med benene i vejret? Der havde jo været altså denne her situation, altså man forsøgte jo at blande sig så lidt som muligt for den danske befolkning, altså undgå tyskerne og være dem, der alligevel viste, at de var modstandere selvfølgelig af besættelsessituationen. Her i Gilleleje, der sker der jo det, at man får tyske tropper den 14. april kommer de første, så sidder ude på sejlpladsen eller her ved Gilleleje og skærer i noget gammelt morgen rugbrød. Og en af fiskerne, Bent Christian Nielsen, han har været på havnen, og han kommer forbi, han boede ude på Østre Strandvej, så går han forbi stedet, hvor de her tyske soldater sidder.
Og han bemærker deres situation. Så går han hjem til sin kone og fortæller, hvad han havde set. Så siger han til hende, kan du ikke smøre nogle ostemadder og pølsemadder og lave noget kaffe? Fordi så går jeg over til disse stakkels mennesker med det. Og det gjorde han. Og der gjorde han selvfølgelig meget kraftigt opmærksom på, at de havde besat hans land, så han var modstander af, at de var her. Men ud fra et kristens synspunkt og næstekærlighed, så kunne han ikke se på, at nogen var i nød, og derfor skulle de have det her af ham. Når de var færdige, kunne de gå over og aflevere porcelænet over i det hus derovre, og det gjorde de så. Jeg fortæller den historie, fordi den er noget af det tankegods, som er vigtigt at forstå, hvis man skal sætte sig nærmere ind i, hvad der sker i Gilleleje under besættelsen. Fordi det var dengang et meget religiøst fiskersamfund, hvor man altid hjalp kollegaer, men folk, der var i nød på en eller anden måde. Og derfor fik den indstilling egentlig betydning hen over krigens første tre år. Jeg har et eksempel til nede på Vesterbrogade, der ligger en Luthers missionshus. Og en dag dukker der et par tyske soldater op og spørger bedellen, der har opsyn med huset, om de kunne få lov at bruge missionens andagssal, for de var en 8-10 kristne soldater, som gerne ville have mulighed for at dyrke deres kristendom. Og det kunne han ikke give umiddelbart tilladelse til, men han spurgte formanden for samfundet, og han vidste heller ikke helt, hvad han skulle, så han gik til sognerådet og orienterede dem om den henvendelse, han havde fået. Og man blev så enige om, selvfølgelig skulle de have lov at benytte andagssalen. Det eneste krav var, at man skulle hænge sine våben ude i våbenhuset eller i entréen, før man gik ind i salen. Og det endte så med, at der i en længere periode hver uge kom de her soldater og holdt andagt i det her hus. Se, det er jo en menneskelig forståelse, der ligger bag sådan et arrangement som det her. Vi har også eksempel på, hvordan et par tyske soldater er med til gudstjeneste i julen i Gilleleje Kirke. Og efterfølgende så går de op til præsten og siger, at de har behov for at tale med præsten, fordi de har noget sjælesorg. Og han inviterer dem så med op i præstegården, hvor de får kaffe og så videre. Og så får de snakket ud om deres problemer. Og de var så glade for det her, at de til nytår, så kommer de og afleverer en buket blomster til præstegården, som tak for den hjælp, de har fået. Altså, i virkeligheden var der en social kontakt med værnemagten her i Gilleleje under krigen, og det fik faktisk nok betydning for det forløb, der så kommer omkring det med jøderne i oktober 43. Altså, når vi nu står her i dag i 2023, og står her i hallen. Vi kan jo godt erkende en ting, det er, at det er jævnt køligt, og det blæser, og det er rigtig møgvejr. Men altså, den lille båd, som vi lige var glemt af her, er det en af de både, der har fragtet jøder over, og kunne man virkelig komme over i så lille et fartøj til Sverige? Nej, det er ikke en båd, der er sejlet til Sverige. Dens historie er, at det er en båd, vi har fået fra en fiskerfamilie ude i Villingebæk. Og båden har været brugt til at sejle jøder ud fra stranden til en
fiskekutter Falken, som Johannes Nielsen i Villingebæk havde. Og vi har i den sammenhæng haft mulighed for at undersøge alle forholdene omkring båden og de sejladser, som blev foretaget. Fordi det er sådan, at flygtningene skulle, når de kom til Sverige, udfylde et skema, hvor de redegjorde for deres forhold, hvad de også havde betalt for at komme over osv. Og der kan vi se, at denne kutter Falken i løbet af 2 dage i oktober, begyndelsen af oktober, bringer, så vidt jeg husker, er det 38 flygtninge til Sverige. Det er sønnen til Johannes Nielsen, Niels Anker Nielsen, som kom her for en 3-4 år siden og spurgte, om vi havde interesse i at få den båd, og det sagde vi jo ja til med det samme. Så det er en meget, meget autentisk ting, at den har altså været brugt til at sejle jødiske flygtninge ud til en ventende fiskekutter. Hvordan egentlig? Altså, jeg har hørt et tal på 1.300 jøder, der blev reddet ud fra Gilleleje, og så kan man sige, så de nærliggende strande. Altså, holder det tal egentlig? Ja, det holder i hvert fald, og det er spørgsmålet, om det i virkeligheden ikke er lidt for lille. Fordi de undersøgelser, jeg har lavet sammen med Lennart Rasmussen, som er søn af den toller Gunnar Nielsen, der modtog flygtninge i Sverige, viser faktisk, at vi nok nærmere, når vi lægger hele antallet sammen, dels her fra selve Gilleleje, men også fra kysten øst og vest for Gilleleje, så nærmer vi os nok omkring 1.500 flygtninge i alt. Og der var, hvis jeg husker det korrekt, 8.500 jøder i Danmark på det tidspunkt. Ja, sådan 8.000 eller noget af den. Så det er en pæn procentdel alligevel. Det er en pæn procentdel, ja. Ja. Men hvordan, altså, hvordan foregik det egentlig? Fordi nu i dag, der har vi jo masser af veje, og vi har alle sammen biler og cykler og alt muligt andet kan komme til og fra. Men i oktober 43 har det været noget anderledes. Altså, hvordan i alverden kom jøderne overhovedet frem til selve Gilleleje? Ja, så det var jo sådan, at da denne aktion mod jøderne gik i gang, så var det sådan, at man havde nået at advare de fleste af dem, fordi der gik denne her uofficielle meddelelse bagom, og man havde en sammenkomst i synagogen, hvor menigheden fik besked på, at nu var denne her aktion ved at være lige forestående, så de skulle se at komme væk i en fart. Og så sker det, at man i første omgang for mange vedkommende søger op af kysten syd for Helsingør. Og der er ikke nok overfartskapacitet for jøderne der, og der er også noget med, at nogle kræver for store pengebeløb. Så i virkeligheden var der var nogle bureauer i gåseøjne i København, grupper, som arbejdede med at arrangere de her flygtningeruter. Og de prøver at finde kuttere, men også større fartøjer, som er villige til at sejle, og der har man så fået en besked om, at nu har man mulighed for at benytte nogle store skonnertfartøjer i Gilleleje. Og det gør, at alle de flygtninge, som ikke har kunne komme over fra sydkysten, de får besked på, at I skal bare tage til Gilleleje. Så er der nogle store fartøjer der, der bringer jer til Sverige. Og det sker altså på et tidspunkt lige i begyndelsen af oktober måned. Det vi taler om her, det er den 5. oktober, som er en af de rigtig store dage, hvor Gribskovbanen transporterer i hundredvis af flygtninge til Gilleleje. Det foregår ganske åbenlyst. Jøderne får besked på at tage toget fra Københavns Hovedbanegård til Holte, videre til Hillerød,
og så Gribskovbanen. Og der kan vi se, at Gribskovbanen den dag er nødsaget til at indsætte et ekstra tog. Der kan vi se i passagerbogen, at der står, at der med det tog var 314 passagerer, og så står der yderligere jøder. Og det vil jo sige, at i løbet af ganske få dage og timer, så bliver Gilejs befolkning forøget katastrofalt. Der kommer i dagene her, 5. og 6. oktober, der kommer en 400-500 flygtninge til byen. En by, der på det tidspunkt havde 1700 indbyggere. Den 5. oktober, der lykkes det så at få en skonnert afsted fra Gilejehavn med 120 flygtninge. Det var skibet Louise. Men det rygte med, at der bare var mulighed for at komme afsted fra Gilleleje. Det var gået for vidt ud. Der var for mange, der søgte herop, og det er derfor, at vi får denne her meget kritiske situation, hvor Gestapo så efter Louises afgang, Hans Juhl fra Helsingør, dukker op her i byen. Og der var det gerne sådan, transporterne havde jo foregået i dagene forinden også, der var ved at være sådan en praksis, når Hans Juhl tog fra Helsingør og kom til Hornbæk, så ringede kystbetjenten i Hornbæk til Gilleleje og sagde, nu er han altså på vej, nu skal I se at få alle flygtningene væk. Og det var også tilfældet den 5. oktober, hvor man havde fået flygtningene op af bådene, som lå klar til at sejle til Sverige. Der var kun et fartøj, som tilsyneladende ikke havde fået den besked. Det var H211 Dannebro, som lå intet anende med ca. 20 flygtninge. Og lige i det øjeblik, Hans Juhl og kystbetjent Koppelgaard går ud på molen for at ligesom overvåge, hvad der foregår, så starter de båden og forsøger at sejle ud af havnehullet. Og da de kommer derude, så går Gestapo-hjulet frem og råber halt. Og de bliver så overraskede, så de sætter fuld speed på båden, således at Gestapo-hjulet skyder mod styrehuset. I den situation, så slår båden bak, og motoren den stopper, og de to fiskere springer ud i vandet og svømmer over mod Østmolen og redder sig op der. Flygtningene driver ind på Østmolen, og de ved ikke rigtigt, hvad de egentlig skal, fordi de har betalt en hel del penge for at komme til Sverige, og der vil de over. Så de fleste af dem bliver på Østmolen. Det er kun 4-5 stykker, der træffer en anden beslutning, løber op til byen. Og så er der altså den situation, at Hans Juhl, han ønsker at finde de her to fiskere. Og der er det jo sådan lidt mærkeligt, at her hvor vi står nu, i det hus derhenne, der boede Jules Svendsen. Det var ham, der ejede Dannebro. Det var den ene af de to besætningsmedlemmer. Og Johannes Andreasen, han boede i huset lige over på den anden side af gaden her på Østergade. Og der har vi en beretning om, hvorledes han kommer hjem drivende våd og kommer ind i huset derovre. Det er en flygtningefamilie Brøndsted, der har fortalt den historie. Og da man bliver klar over, at de er efterlyst, og at Hans Juhl har forsøgt at få kystbetjenten Koppelgaard til at finde ud af, hvor de boede osv., hvad der er så også. Han er nødt til at oplyse det, selvom han forsøger at forhale det lidt. Så ender det altså med, at de er nødt til at flytte flygtningene over for nummer 15 derovre, således at de ikke skal findes der. Og ganske rigtigt,
ved cirka 11-tiden om aftenen, der bliver der husundersøgelser på ejendommen derovre. Så det lykkedes ikke at finde de to fiskere. Og næste dag, det var sådan, at Juel Svendsen var svigersøn til Martin Klu, der boede i huset her. Og Martin Klu var med til at få gjort Dannebrog sejlklar igen. Og så gjorde de den ting, for at de ikke skulle blive fundet og opdaget med båden, at han malede det ene tal i bådens nummer over, så at det nummer, Hans Juel havde fået opbildet, det passede altså ikke med, hvad der stod på den båd. Men man fik så den 6. om formiddagen, så fik man rigget til her i byen, at de to fiskere, de kunne komme afsted til Sverige. Og det er de første gelejefiskere, som flygter til Sverige. Hvordan, nu var der jo jøder ombord i båden. Altså, hvad skete der med dem? Jamen, jeg rendte Juel ikke om på den anden side? Jeg kan godt lige uddybe det der lidt, for det er sådan set en lidt interessant historie, fordi Kobbelgaard, han bliver bedt om af Hans Juel, at han skal gå med dig over til de her jøder. Altså, kystpolitiet prøver jo al magt at lægge så mange forhindringer overhovedet, for de var jo med i at forsøge at få jøderne til Sverige. Så han foreslår, om de skulle nemlig gå uden om havnebassinet. Og han foreslår, at jeg tror, jeg finder en jolle, så kan vi sejle derover i stedet for. Og det var meget længe, før han fandt en jolle og en mand, der ville med derover. Men det lykkedes så til sidst, og Juel og en medhjælper og så Kobbelgaard, de kommer afsted i denne her jolle. Så på et tidspunkt, så lyder der et skud over fra Østmålen. Og Juel, han tror, at det er ham, der bliver beskudt. Så han bliver så forfjamsket og bange, så han falder ned i bunden af jollen, hvor han så ligger sikkert og ryster, om der kommer mere skyderi. Det viser sig så efter krigen og senere, at det skud, det blev affyret af en kystbetjent, som var på vej ud for at hjælpe jøderne. Men da han nåede et stykke ud, så snubler han over en sten, og hans revolver går af med en fejltagelse. Så det er en lidt komisk historie, og pistolen ryger ned mellem nogle sten, hvor den så blev fundet flere år efter fuldstændig rusten. Så det er jo egentlig... Men du spurgte om, hvad der blev af jøderne derovre. Ja, dem, der ikke flygtede, de bliver sat fast af Gestapo. Bliver i første omgang bedt om at gå ned til missionshotellet hernede på Havnevej, hvor de bliver låst inde i nogle rum. Og så kommer der et par transportvogne, det vi kalder prærievogne, sådan det ved man godt være for nogle vogne, og transporterer jøderne til Horserød. Og det er de første jøder fra Gilleleje, der bliver taget ved den lejlighed. Ja, fordi det er jo, dem, der blev taget, som man for det meste gerne hører om, det er dem, der forsøgte at gemme sig op på kirkeloftet. Og det var jo, som jeg lige husker det, med den svage historiske sans, jeg har, så er det jo i forbindelse med at de skal afsejle hernedefra, og så opstår der en misforståelse om, at tyskerne kommer nu, og så render folk i alle retninger og havner blandt andet på kirkeloftet. Er det den rigtige historie, eller... Det er nogle ting, som indgår i den meget komplicerede historie, som det her i virkeligheden er. Altså, sagen er den, at kirkeloftet var man nødt til at tage i brug som skjulested, fordi der kom så mange jøder til byen. Alle i byen havde jo næsten jøder boende i de her dage. Og præsten giver så på et tidspunkt grønt lys til, at nu kan man tage loftet i brug.
deroppe. Og alle ved, at loftet er i brug, og man kommer med mad og andre ting, så der er ikke altså det er et skjulested, men alle er klar over, og også de gestapofolk, der har været i byen. Hans Juhl har meget tidligt, sådan som jeg fornemmer det, været klar over, at der var noget der. Men altså det har jo så heddet sig, at Juhl, han først kom til Gilleleje sent om aftenen den 6. oktober, som vi nu snakker om her. Og det er en viden som, og oplysning, som blandt andet fremgår den retssag, som jeg har været igennem i Rigsarkivet. Det var jo sådan, at datteren på badehotellet, Ruth Wagn Nielsen, efter krigen blev anklaget for at have angivet jøderne på Gilleleje kirkeloft. Og den historie, den blev rejst, fordi Hans Juhl hævdede, at han om aftenen havde været på badehotellet og havde talt med Ruth Wagn Nielsen, der havde nævnt, at der var jøder på kirkeloftet. Men i virkeligheden så er der andre udsagn fra beboerne her i byen, der i virkeligheden afslører, mener jeg, at Hans Juhl allerede var i Gilleleje om formiddagen. Fordi det er jo så dagen efter den 5. oktober, hvor han var heldig at få fat i 20 jøder, og det gav jo blod på tanden. Så der er ingen tvivl om, at han straks, sådan som jeg ser det, er vendt tilbage til Gilleleje dagen efter. Men den episode, som du nævner omkring det såkaldte falske råb, den hænger jo sammen med, at den 6. oktober ved middagstid var der aftalt en afgang med skonnerten Flybjerg. Og Gunnar Flybjerg, som jeg har talt med for en del år siden, fortæller hvorledes, at han laver en aftale med en lektor fra Helsingør, Mogens Schmidt, som gør, at han skal tage en stor last jøder, og der er lavet aftaler om det osv. Og, han når at få 187 jøder ombord i skibet, hvor der så pludselig kommer et råb oppe fra Havnevej om, at Gestapo kommer. Og det skaber vild panik, for der står en frygtelig masse mennesker på kajen stadigvæk og venter på at komme ombord. Og de løber så ind mod byen, mod fiskerlejet, og så skal man finde opbevaringssteder til dem. Og der er der igen det, at kirkeloftet kommer i brug. Men i virkeligheden tror jeg, at Hans Juhl har stået og kigget på hende, denne folkeskar. Han har været i byen allerede på det tidspunkt, men har ikke kunne gøre noget, fordi han ikke rigtig havde mandskab til at sætte en større aktion i gang. Det sker først om natten til den 7. oktober, hvor byen bliver undersøgt. En meget stor del af husene bliver undersøgt for, om der skulle være jøder på stedet. Men de flygtninge, der sidder på kirkeloftet, det er 60 personer. De 60 personer, de bliver så taget af Gestapo og Hans Juhl sidst på natten. Men den historie, som også knytter sig til det her, det er en historie, som handler om en ung jøde, Gert Lilienfeldt, som på det tidspunkt lige var omkring 20 år. Han var i sin tid flygtet fra Tyskland i slutningen af 30'erne og havde taget arbejde i Danmark som landbrugsmedhjælper. Det var svært, fordi de danske myndigheder var meget restriktive med at
give arbejdstilladelse, nok også på grund af arbejdsløsheden og så videre, til flygtningen, der kom udefra, og altså også til de jødiske flygtninge fra Tyskland. Så han har egentlig en meget vanskelig tid. Men til sidst bliver han klar over, at han er nødt til at flygte til Sverige. Og da han havde et job i Hornbæk på det tidspunkt, så ender det med, at han kommer til Gilleleje. Og han er så den, som han, ham har jeg også talt med i sin tid, han stoler ikke på andre end sig selv. Så han forsøger at komme ud af kirken, for han er klar over, at den er helt gal. Fordi der var en masse Gestapo i byen sammen med værnemagtssoldater. Han ser sit snit til at kravle op af en stige og op på træværket over klokkerne i Gilleleje kirke. Og der ligger han så og håber på, at han kan undgå arrestation. Efter at Gestapo har taget de 60 flygtninge ned, går de en ekstra tur på loftet for at finde ud af, om der skulle være nogen, der skjulte sig. Og det var der så. Så han blev også taget ved denne her lejlighed. Det har så i eftertiden hedde sig, at den flygtning, der gemte sig i loftrummet på Gilleleje Kirke, kom ud af kirken, men senere omkom ved et forsøg på at flygte til Sverige med en jolle, hvor han så skulle drukne. Den historie, den skal så sættes sammen med en anden historie for at få det, vi nok kan opfatte som det reelle forløb på loftet. Der var på loftet sammen med flygtningene en norsk frihedskæmper, Wilhelm Lind, som var med fra København for at hjælpe flygtningene og var altså kommet med op på loftet. Og han finder ud af på et tidspunkt, og der er vi fremme ved en 11-12 tiden, der viser det sig, måske lidt senere, der viser det sig, at Gestapo er ved at etablere en afspærring af kirken og ved at opstille lyskaster og en maskingeværrede over for kirkens indgang. Det kan man se oppe fra loftsvinduerne, at der er ved at ske noget. Man kan også høre, at der er ved at ske noget. Så Wilhelm Lind, han siger ud over loftet, hvis der er nogen, der er stærkt belastet, som jeg er med modstandsarbejde eller andet, så vil jeg anbefale, at de kommer med mig, for nu prøver jeg nemlig at komme ud af kirken. Der har tilsyneladende været en trappe i den østlige del af kirkeloftet, der er gået ned bag alteret til en dør ud på kirkegården. Og Wilhelm Lind, han flygter ned af trappen, og som han siger, så hører han en, der følger efter ham ned. Og, men han hører ikke mere om ham. Wilhelm Lind springer ud af døren og springer ned på terrænet nedenfor. Der er sådan en rundgang rundt omkring kirken. Men han springer ud der og ned bag en gravsten. Og det viser sig senere, at den gravsten og det gravsted tilhører en jødisk familie med en jødestjerne på. Men han ligger bag stenen, og han hører og kan se faktisk, at de tyske soldater går en tur rundt om kirken, og havde han lagt hånden op på stenene, så var der måske en af dem, der havde trådt ham over fingrene, så tæt var det på. Men Wilhelm Lind slipper altså på denne her måde. Men den historie med ham, der fulgte efter, den kommer man senere frem til, at det antageligt drejer sig om en ung tysk jøde, Bruno Schmidt, som
kom med en båd. Han kommer altså ud af kirken, og han flygter og forsøger senere at komme til Sverige, hvor han kommer med i en robåd, der forliser, og han drukner. Og der har vi så sammenknytningen med den anden historie. Nu har vi ligesom fået de to historier reddet ud, hvad det egentlig var, der sandsynligvis skete. Altså, når man nu sådan lige tænker lidt over det, så altså Gilleleje i oktober 43 så jo gevaldigt meget anderledes ud, end den gør i dag. Byen var jo væsentligt mindre. Så et eller andet sted har tyskerne og Gestapo julen måske ikke været sådan helt så slemme alligevel, fordi de må jo nærmest have været rundt i fremmede mennesker i byen. Det er jo gået foregået lige under tyskernes næse her. Så kan man antage, at de måske også har vendt det blinde øje lidt til, eller er det bare svineheld? Ja. Se, det er jo så det, som vi også er nødt til at have med i denne sammenhæng. Fordi jeg nævnte jo tidligere, at der var sociale kontakter mellem værnemagten. Det er navnlig værnemagten, det handler om. De tyske værnemagtssoldater, de kom jo i Gilleleje by, og de snakkede også med befolkningen, og på den måde var der nogle sociale kontakter. Og i virkeligheden må vi gå ud fra, at mange af de soldater, der netop var her, de var ikke nazister. De var tvunget ind i den tyske hær og var altså blevet sendt til Danmark. Der var jo en radarstation ude på Gilbjerg Hoved, oprettet i 1942. Og det mandskab derude, de kom som sagt i byen og snakkede også ved nogle lejligheder med befolkningen. Og ja, vi har også beretninger om, hvordan man drikker en kop kaffe og snakker om forskellige ting osv. Da så situationen omkring jøderne kommer, og det her forløb, som vi har været inde på her, så er det faktisk sådan, at efter den 6. oktober, der blev det forbudt at sejle fra Gilleleje havn længere. Det var kystpolitiet, der nedlagde forbud, og det var man nødt til. Havde man ikke gjort det, så havde tyskerne overtaget havnen, og så havde situationen været endnu værre. Så sker der det den 7. Så bliver transporterne lagt ud til Smidstrup Strand. Og det er jo så på den anden side af Gilleleje Hoved. Men ved en lejlighed, så taler en af fiskerne her i Gilleleje, eller bliver ringet op af en. Om det har været kommandanten, eller hvem det har været, det er jeg ikke helt klar over. Men der sker i hvert fald et ordskifte, hvor kommandanten, lad os kalde ham det, siger til fiskeren i telefonen, vi ved udmærket godt, hvad det er, der foregår, men vi har tænkt os at vende det blinde øje til. Og i øvrigt vil jeg gerne sige til jer, at I skal passe på, for der er mange stikkere i Gilleleje. Det er en tysk værnemagt, eller marinesoldat var det nok, som siger det her. Og det sidste, han siger, det er, at som I ved, har vi en strandbred ude ved stationen her. Den må I godt benytte, når I skal have jøderne afskibet til Sverige. Så på den måde var der jo en forståelse omkring de her ting. Og der kan man så sige, at der er sådan set et skel i udviklingsforløbet efter oktober 43, fordi så går vi ind i de sidste år af krigen, og der er hændelsesforløbet meget, meget dramatisk, i hvert fald i den sidste del af forløbet. Lige, altså nu her, da det her forbud mod at sejle ud
fra Gilleleje, det kommer. Ja. Det betyder jo så vel også, at dem, der har taget sejlturen over til Høgernes, over til Sverige, hvor mange af dem kan overhovedet komme tilbage? Altså, tænker du på fiskerne? Jeg tænker på fiskerne, hvis de først har været over på den svenske side. Kunne de så overhovedet komme tilbage til Gilleleje? Ja, altså, det kunne man stadigvæk på det tidspunkt. Men den udvikling, der foregår, sagen er den, at det, at man tager jøder i Gilleleje den 5. oktober, det sætter jo fokus på tingene. Altså, Hans Juhl havde i virkeligheden opsigten med hele kyststrækningen. Han var leder af overfartskontrollen i Helsingør, hvor han skulle sikre, at der ikke kom nogen til Sverige, som ikke skulle derover. Men det indbefattede også kyststrækningerne vest og syd for Helsingør. Og det betød altså, at han havde en meget stor arbejdsopgave der. Men da han fandt ud af, at der altså foregik transporter, og det var det, der var noget af det problematiske, var, at fiskerne også tog modstandsfolk med. Fordi det med jøderne, det kunne man måske godt til en vis grad har accepteret, selvom det var ulovligt. Men det med modstandsfolkene gjorde, at Gilleleje og kyststrækningen kom i søgelyset. Og det betød, at man i januar 1944 oprettede et Gestapo-kontor i Gilleleje ude på Blåbærbakken. Det var en gestapomand, der hed Schulze, der fik ledelsesfunktionen. Men det viste sig meget hurtigt, eller i løbet af 44, at det var ikke nok, og den pågældende var ikke dygtig nok. Således at man i februar 45, taler man i gestapoledelsen i Helsingør om, at nu skal man altså have en mand, der er mere handlekraftig. Og det blev en Ernst Brødsamle, som gik under dæknavnet Bagmand, som fik jobbet. Og han tiltræder lige i begyndelsen af februar 45. På det tidspunkt er forholdene så tilspidsede, at denne yderligere optrapning fra tysk side bliver sat i gang, at fiskerne for 10 bådes vedkommende den 22. og 23. februar 1945 beslutter sig til at drage i landflygtighed i Sverige. De rækkede til fiskeri, som de plejede den pågældende dag, sejlede ud til fiskepladsen nord her for Gilleleje, men på et tidspunkt, da de ikke rigtig var synlige mere fra land, så sejlede de stik øst til Høgernes. Og fiskerne er i Sverige resten af tiden, hvor de indgår i den søværts modstandsbevægelse. Man er med til at transportere våben fra den svenske vestkyst til fragtskibe i midten af Øresund, der kommer fra Østjylland, typisk med brunkul. Og så bliver våbenlast sat over på disse fragtfartøjer. Våben, som i starten var kommet fra England, og som så via fiskernes hjælp bliver bragt ud til fragtskibe og bliver senere fragtet ind til Dansk Havn, Frihavnen og andre steder, hvor våbnene så ligger nede i det her tørresmuld, og kranerne bare tager tørresmulden op, og så er der våben i, og så videre, så bliver det kørt væk på lastvogne, og så får modstandsbevægelsen våben. Ikke? Men det var en meget farefuld ting, fiskerne var ude i der. Fordi det var om natten, det var natlige sejlture, hvor man ikke kunne være sikker på, om der ikke pludselig dukkede en tysk patruljebåd op.
Og det havde været katastrofalt, så hun blev skudt, hvis man blev truffet i den situation. Det leder mig også hen til et lille spørgsmål, fordi vi har altid hørt om, hvordan at tyskerne de jagtede jøderne i Gilleleje, de besejlede over alle de her ting. Men altså, hvor mange personer fra Gilleleje kom ind i problemet med tyskerne og blev anholdt i forbindelse med de her transporter? Det var der sådan set en hel del, der gjorde. Fordi inden at det her foregår med at 10 både tager beslutningen og siger, nu sejler vi til Sverige, at nu kan vi ikke mere. Der var det så i december og i december 44 og i januar 45, der var der en halv snes personer, blandt andet fiskere, som var blevet anholdt i Gilleleje for modstandsvirksomhed og også for jødesalads faktisk. Så det gik stærkt ud over rigtig, rigtig mange. Og de sidste måneder af krigen, der har vi her i Gilleleje et decideret terrorregime fra Gestapos side, hvor en masse mennesker, som overhovedet slet ikke rigtig havde foretaget sig noget og gjort noget, de bliver anholdt og bliver tortureret og på den måde mishandlet. Der er også flere af dem, der bliver sendt til Vesterfængsel og videre til Frøslevlejren og så videre. Så det var en rigtig styg tid, de sidste måneder af krigen her i Gilleleje. Nu er der jo så også den her evige diskussion, den har været der så mange gange efterhånden, den lænder næsten ikke at sige det, men det er nødt til det. Det er jo den her med, at der var jo fiskere, som sejlede folk over til den svenske side, uden at få en krone for det. Og så var der andre, som også tog sig godt betalt for det. Men et eller andet sted skal man ikke også have det med, at det var jo sindssygt farligt. De risikerede livet jo. Så et eller andet sted kan man jo egentlig godt forstå det. Men når det kommer til den sidste ende, så altså, hvor mange reelt tog sig ind betalt for at sejle jøderne over? Altså, der var jo normalt opkrævning af et pengebeløb. Og det er klart, fordi der er jo brændstoffer, der er alt muligt andet, der skal afholdes der. Men der var en rigtig stor risiko ved det her forløb. Og så var det jo det, at de priser, jeg nævnte tidligere, at der var nogle bureauer, der handlede med rejser i København. Og der var priser på der. Og det, at vi får den situation med, at den 5. 6. oktober kommer der for mange til Gilleleje, hvor det viser sig, at der ikke er sejlkapacitet nok. Der er ikke fiskekutter eller større fartøjer nok til at transportere de her mennesker til Sverige, og det betyder, at jøderne prøver desperat at få kontakt til fiskere, som de kan få til at sejle. Men de har allerede aftaler med en masse mennesker, og der er det faktisk sådan, jeg har et eksempel på en dame, der kommer hen til i øvrigt til fiskeren her på ejendommen, Martin Klug, nede på Havnevej, og siger til ham, kan du ikke sejle min familie til Sverige, fordi sådan og sådan, vi er 10 personer, og jeg vil give dig 35.000 for det. Så skal man så lige for at få en dags fornemmelse af, hvad det beløb var dengang, gange med 24. Så det var et kolossalt beløb. Men Martin Klug måtte sige, kære fru, jeg har aftaler med flere, så jeg kan altså ikke sejle deres familie om, og de må prøve at finde en anden fisker. Byen flød med penge i de her dage, fordi flygtningene desperat prøvede at komme afsted, og hvad er et liv værd? Det har man også diskuteret sidenhen, og der har ikke i eftertiden været nogen kritik fra jødisk side om, at fiskerne fik store beløb indimellem.
der var store omkostninger ved det her. Og det, som er vigtigt, og som vi blandt andet gør med den bog, vi har skrevet, Kurs mod friheden, det er at prøve at få tingene sat ind i en sammenhæng, en historisk sammenhæng, hvor det er vigtigt at forstå forløbet i hele krigen, og hvad der sker omkring de her ting. Egentlig, nu bliver trækker jeg sådan lige søgelyset lidt væk fra Gilleleje, og så tænker jeg på, altså, da det nu er, at man sætter den her aktion i gang, og de danske jøder skal indfanges i hele Danmark, altså er der overhovedet nogen i Danmark, der har nogen idé om det, som vi jo så ved alt om senere hen, Theresienstadt og så videre, alle de her tyske koncentrationslejre, altså har vi overhovedet nogen anelse om, at det er det, at der er fremtiden for de jøder, der bliver taget og sendt afsted? Altså virkeligheden i de tyske koncentrationslejre og hvad der skete med dem, det var meget længe noget, som den danske befolkning ikke rigtig var klar over. Det, at man fra dansk side har den her samarbejdspolitik, det er noget af det, der også, fordi selvom man fik et brud med samarbejdspolitikken og får et departementschefstyre herhjemme, så gør ministerierne og departementscheferne altså stort arbejde for at skåne de danske jøder så meget som muligt. Det er også forklaringen på, at de danske jøder havner i Theresienstadt, fordi det var jo Hitlers propagandalejr. Det var jo der, hvor han forsøgte at give et indtryk af, at det at komme i koncentrationslejr, det var jo nærmest en ferie. Man lavede koncerter og arrangementer og så videre, som man fik filmet til den internationale presse og så videre. Og der var altså en uofficiel aftale om, at de danske jøder ikke skulle sendes videre til de stykke lejre med gaskammerne og så videre. Men på bagsiden af Theresienstadt, der var der altså jernbanespor, som førte til de her lejre, og som blev benyttet, når jøder fra andre lande ankom til Theresienstadt. Ja. Altså vi, kan man sige, altså Gilleleje er jo specielt netop kendt for hele den her jødeaktion og flugten og alt det her. Men altså, hvor stor var modstanden i Gilleleje egentlig imod tyskerne? Der var jo selvfølgelig frihedskæmpere rundt omkring, ja. Men altså, var det sådan, så der skete aktioner, så blev der sprængt lidt jernbaneskinner og gjort forskellige andre aktioner mod tyskerne, eller var det først, da man kan sige, sejren er over, lige vil sige? Altså i virkeligheden så, som du selv nævner, der var en modstandsafdeling, Søstjernen, som omfattede folk her i byen og alle mulige steder. Det har simpelthen fungeret på den måde, som det har fungeret andre steder. Det er det, du snakker om med sprængning af jernbaneskinner. Ja, vi har oplysninger om, at Gribskovbanen nede ved Hillerød bliver saboteret i den sidste del af krigen. Men der er et forhold, som man lige skal være klar over omkring det med modstandsbevægelsen i Nordsjælland. Egentlig var man ikke interesseret i at lave alt for meget blæst om, hvad der foregik i Nordsjælland. Af hensyn til de våbennedkastninger, som foregik i Gribskov, kunne man være sådan relativt ubemærket omkring dem, så var det jo sådan set den bedste udgang af sagen. Men der var modstandskamp, og den blev intensiveret i den sidste del af krigen. Yes. Nu er der jo den her store aktion her i oktober 43. Men altså, hvordan stod det egentlig til? Altså, hvor mange fik tyskerne egentlig reelt taget af dem, der egentlig var i Gilleleje på det her tidspunkt? Jamen, altså det, vi skal nok regne med, at det er et sted mellem 80 og 100. Altså ikke kun i Gilleleje. Fordi altså i virkeligheden var der i Helsinge en meget udbygget modstandsbevægelse, som
endte med at blive travlet op på grund af en dansk Gestapo-mand, Georg Holm Christensen, som var tilknyttet Gestapo her i Gilleleje. Og det lykkedes ham at travle modstandsbevægelsen i Helsinge op. Det har vi også noget om i vores bog, ikke om Helsinge, men om denne Georg Holm Christensen, som var en af de rigtig kedelige fyre. En skidt gal. Ja. Ja. Men hvordan, når det nu er her, der var jo børn, vi kender alle, næsten jeg tror, alle, der var også en historieinteresseret i hvert fald, kender godt til Tove Udsholt, som jo var et af de jødebørn, som blev efterladt i Gilleleje. Altså, hvor mange børn blev egentlig efterladt i Gilleleje og taget ind af Gilleleje-familier? Altså, så vidt jeg er orienteret, så var det tre børn, hvor du selv nævner to Udsholt som den ene af dem. Ja. Altså, hvordan... det er jo igen her, tænker jeg, bare ekstremt flabet, fordi det er at tage en jøde ind direkte under næsen på tyskerne. Altså, hvordan i hjemmes navn, altså, kunne byen bære sig ad med at tige stille? Det er jo ja, altså, fantastisk. Det var selvfølgelig farligt, og man vidste jo ikke, hvad det reelt set var for nogle folk, der var i værnemagten og så videre. Så derfor var man selvfølgelig meget påpasselig, og Tove har jo fortalt, hvordan befolkningen her i byen også passede på hende. Jeg var klar over, at hun havde den baggrund, og at det var vigtigt, at hun blev beskyttet, når hun færdedes i byen osv. Ja. Så det... men altså selve... Hvad skal man kalde det? Altså, hvor mange kalder jeg dem banditter? Altså, var der sådan cirka i Gilleleje? Altså, fordi det er ligesom om, at det har ikke været nemt at være tysker, og det har ikke været nemt at være SS eller Gestapo i Gilleleje. Fordi de fik måske ikke ligefrem et skud i ryggen, men der hjælpen til dem, den var i hvert fald ikke særlig stor. Nej, altså... Gestapos kontor på Lysglimt ude på Strandbakkerne, der var en 7-8 ansatte, og så et par danske Gestapo-folk også. Og dem har vi sådan set rimelig overblik over, fordi de er nævnt i de retssager, der bliver rejst efter krigen. Nu kommer jeg lige i tanke om, at jeg spole lidt tilbage, for jeg kommer i tanke om kirkeloftet igen. Historien går jo om, hvem der angiver, at jøderne gemmer sig heroppe på loftet. Men altså, hvad tænker du? Er det Gestapo-jul, der har været vaks der? Eller var der reelt en stikker? Der var jo flere, der blev beskyldt for det bagefter. Jo. Ja, som jeg sagde tidligere, så var det så åbenlyst, det der foregik omkring kirkeloftet. Derfor den retssag, som bliver rejst mod Rudvang Nielsen på foranledning af Hans Juhl, eller rettere sagt på vidne og udsagn fra Hans Juhl, den ender i første omgang med, at Rudvang Nielsen får 16 års fængsel. Hun appellerer på stedet til landsretten. Og landsretten foretager undersøgelser, og i september 1946 så falder dommen, som er en pure frifindelse. Og det er den, fordi landsretten har fået øjnene op for, at man ikke kunne være sikker på, at Hans Juhl ikke havde fået meddelelsen om jøderne på kirkeloftet, før han snakkede med Rudvang Nielsen på hotellet om aftenen. Og det understreger meget, meget tydeligt, hvad der var scenariet, at alt var kaos i byen, og alle vidste, at der var jøder på kirkeloftet. Selv tyskerne? ja. Ja. Men hvad var egentlig... var der nogen repressalier, du tænker på? Der er jo præsten og graver og så videre her, der jo selvfølgelig har kendt altid de jøder, der var på loftet. Bliver der egentlig nogen repressalier mod dem?
Altså mod de tyske? Nej, mod vores præst og graveren op i Gilleleje Kirke. For de må jo have vidst, at jøderne sad op på deres eget loft jo. Altså, ja. Gjorde tyskerne så noget mod, kan man sige, kirkepersonalet? Altså, vi kan så tage præsten. Præsten fik jo måske et lille nervesammenbrud om morgenen den 7. oktober, da det blev stå klart, at jøderne på kirkeloftet var taget. Men, og det har hed sig i eftertiden, at han så straks søgte et andet embede for at komme væk. Det gjorde han altså ikke, fordi han er præst i Gilleleje frem til juli 1944. Der søger han et andet kald, hvor han får præstembede i Alsønderup. Der er situationen den, at han har følt sig truet af tyskerne her i Gilleleje. Det er der ingen tvivl om. Han skulle bare væk. Og det bevises egentlig af, at de flytter præstefamilien til, som sagt, Alsønderup i juli 1944. Og de er dårligt kommet inden for døren i præstegården, før at de bliver ringet op af kommunekontoret her i Gilleleje, som fortæller, at de har lige haft besøg af Gestapo, som gerne ville have oplyst, hvor Gilleleje's præst var flyttet hen, fordi man var interesseret i at snakke med ham. Så da de havde fået den besked, så var der ikke andet at gøre for pastor Kjeldgaard Jensen, at han måtte flygte. Og han overnatter i en skov i første omgang nede ved Sønderup, men dagen efter ser det ud til, at han tager til København. Og han henvender sig på Kofod skole, hvor han bliver skjult og får et job, hvor han passer nogle kaniner eller gør et eller andet. Ligesom går under jorden på den måde. Det gør hans kone også. Hun flytter ind til Østerbro i København, hvor hun tager job hos en ældre dame som hushjælp. Og der lever de altså med det resten af krigen. De har nogle små børn på det tidspunkt, og de kommer ud på Lukasstiftelsen på et lille børnehjem derude, hvor de så lever til krigen er afsluttet. Så det havde store konsekvenser for dem, det her. Det understreger jo bare igen her. Det var bestemt ikke ufarligt at gå imod tyskerne. Nej, det var det bestemt ikke. Nej. Slet ikke. Nej. Men så jeg vil sige tusind tak for bare et lille bitte indkig, et lille fli af det historiske guldtæppe, der er omkring oktober 1943, ja. Og de år, der fulgte efter. Tak skal du have. Tak.